Vi har i vores gruppe valgt at fokusere på Somalia som vores land i Sahel. I Somalia er det ligesom i resten af Sahel vigtigt, at man vedligeholder balancen mellem landbrugsjorden og områdets naturlige vegetation. Sårbarheden skyldes meget variation i nedbørsmængden. Det kræver altså en del planter at optage alt den nedbør, der falder, og planterne kan bruges som opbevaringssted for vandet. Når planterne fjernes, reduceres steder at opbevare vandet, og dermed bliver genfordampningen og nedbøren reduceret. En anden vigtig ting i arealanvendelsen er at bevare buske og træer. Når man fjerner buske og træer med dybe rødder, ændrer man i jordens struktur, og derved forøges overfladestrømningen af vand, mens nedsivningen til grundvandet formindskes. Konsekvensen af dette er, at når der så endelig falder regn, vil det føre til oversvømmelser, og at vandet løber hurtigt væk, f.eks. ud i floder og haver. Dette vil efterfølgende føre til tørke. Naturen og klimaets balance i Somalia gør derfor, at man er meget følsomme over for ændringer i den naturlige vegetation til fordel for landbrug. I takt med befolkningstilvæksten bliver der behov for større arealer til landbrug. Samtidig kan ændringerne i vegetationen betyde mindre nedbør til Somalia. Efterhånden som jorden bliver brugt mere og mere, bliver den udpint. Bønderne er derfor tvunget til at dyrke markerne i en længere periode uden at lade dem ligge brak. Betydningerne af dette er, at fødevareproduktionen vil falde. Det betyder, at den frugtbare jord flere steder i Somalia er helt væk. Der er kun gold jord og sand tilbage. Man taler derfor om en begyndende ørkendannelse, og derved forsvinder den naturlige vegetation også. Somalia er ligesom de øvrige Sahel-lande ramt af en ond cirkel, hvor de lange tørkeperioder har ødelagt den naturlige vegetation, og den øgede landbrugsproduktion har udpint jorden. Dermed er Somalia blevet endnu mere sårbar over for det faktum, at regnen er meget skævt fordelt hen over et år. Sahel-regionen ligger i et bælte på tværs af Afrika og ligger i den tropiske klimazone, fordi den koldeste måned er over 15 grader. Sahel-regionen består af 3 plantebælter: ørken, busksteppe og savannen. I ørkenen er nedbøren under 250 mm regn om året. I busksteppe er nedbøren 250 til 500 mm regn om året, og i savanneområdet er nedbøren under 500 mm om året. Dette vil sige, at nedbøren i Sahel-regionen varierer fra 100 til 600 mm regn om året i de forskellige områder. Derfor er der også stor variation i antallet af nedbørsdage. I forhold til hvor meget nedbør der falder årligt i de få måneder der gør, er det over det dobbelte, der har potentiel fordampning. Der er altså ingen måneder, hvor nedbøren er større end den potentielle fordampning. Regntiderne begynder ikke altid på samme tidspunkt. De forløber meget forskelligt, og der kan også falde regn i tørketiden. Men man kan konkludere, at det typiske for nedbørsforholdene i Somalia er, at de er meget variable. Men for lige at forklare, hvordan regn egentlig rigtig forekommer, og hvordan det sker, at der kommer regn hernede i Sahel-regionen, det er, at 2 varme vinde, det støder på hinanden, og de bliver så derved skubbet op i atmosfæren. Og deroppe i atmosfæren, der kommer så et større tryk, end der egentlig burde være. Det vil så sige, at noget af luften skal falde til jorden igen. Og det sker så, at noget af luften her falder til jorden, men den er blevet kold undervejs. Altså, den er ikke lige så varm, som da den steg op. Men fordi at trykket heroppe bliver sådan så stort, så betyder det, at der kommer regn. Så er der også et andet fænomen, og det hedder upwelling. Og det er egentlig det samme, bortset fra at det sker ud over vand, hvor der er 2 vinde ud over havet, som støder på hinanden. Det rører op i atmosfæren, og der sker en fortætning. Altså, det er nærmest som om, der går hul på en sky. Klimaet i Sahel-regionen er for det meste meget varmt, med temperaturer op imod 40 grader på de varmeste tidspunkter, og 15 grader, når det er koldest. Sahel-regionen befinder sig i det, man vil kalde et tropisk klimabælte, og de oplever derfor ikke årstider som os.
De bruger derfor nedbør til at bestemme dem, og det der selvom nedbøren aldrig kommer på bestemte tidspunkter. Med et gennemsnitligt nedbørsniveau på ca. 500 mm på et år i Somalia, siger det sig selv, at de kæmper for at holde liv i den smule vegetation, de kan opdyrke. Dette gør Sahel til en svær region at bo i, da man konstant skal tilpasse sig efter hvordan og hvornår regnen falder, der hvor man bor. I visse ekstreme tilfælde kan regnen udeblive i over et år på grund af ITK-zonens bevægelser. Sahel er primært dækket af græs og savanne. Der er dog også områder med skov. Det mest dominerende er græssletterne, der dog visner væk i de lange tørkeperioder, der ofte er. Det er ikke kun græsset, der visner væk, når tørken rammer Sahel. Også træerne mister deres blade under tørken. Skovområderne består for det meste af akacietræer i forskellige afstamninger, sammen med en blanding af mindre lokale træsorter. I den nordlige del af Sahel, der grænser op mod ørkener, er der hovedsageligt mindre buske, græs og savannelignende tilstande. Den dårlige jord i Sahel gør det svært for mange lande at opretholde et ordentligt landbrug. Den dårlige jord, som tidligere nævnt, gør, at det svækker vegetationen. Det har en stor betydning for miljøet, og det er en belastning for borgerne i Somalia. Da Somalia er overordnet i det primære erhverv, har jorden en enorm betydning, og det dårlige jord er altså derfor meget vigtigt for Somalia og Sahel generelt. Det skrøbelige miljø for Somalia påvirker deres landbrug, som tidligere nævnt tvinger den dårlige jord somalierne til at udpine jorden, og langsigtet resulterer det i, at deres landbrugsproduktion falder. For Somalias samfund betyder det, at det tvinger Somalia ud i yderligere fattigdom. Somalia er også kendt for deres pirateri, og det kunne være en teori for, at deres fattigdom er så stor. Hvis der ikke er andre alternativer for arbejde, kan det tvinge somalierne ud i pirateri.